gemme mig så godt jeg kan. Jeg er smut nu. Er I klar? Du kan høre, hvad du siger også. Er I klar til at give den gas? Ja. Hvad med der Alte? Der er aldrig! Skål! Skål. Ikke endnu. Det var da vi på toppen. Hvad kører vi så på Fjerdagen? Sådan noget lignende. Ja, Fjerdagen? Fjerdagen måske. Søndag, Og der er faldet rigtig meget sne. Der er faldet rigtig godt med sne i dag. Det er puff-kørsel, og falder man, så bliver det hvidt. Og det gør vi jo. Det bliver rigtig hvidt. Men vi hjælper hinanden med at finde stave og ski og sådan noget. Og hinanden i Det er sne. gået Og hinanden. godt. Jeg har lavet til vores snottur, det var godt, og det bliver hvidt. Og vi sveder allerede. Som svin. Nu skal du tro det ikke på vinter. Jeg kan ikke komme tilbage i bakken. Nå, men god tur. Jo, Selv tak lige måde.